Går du rundt med en masse mærkelige fornemmelser i kroppen? Det kan være ondt i maven, knude i brystet, klump, der sidder i halsen, som måske kan være et skrig, måske kan det være gråd. Måske kan det være ord, der er svært at få sagt. Måske kan det være hemmeligheder, der sidder fast. Måske har du ringen for ørerne, tinnitus. Måske har du rastløse ben. Måske har du bare en ekstrem trang til at slå nogen. Gøre noget. Måske har du noget vrede, som en gang imellem bare kommer ud. Eller som du går og bruger mange kræfter på at holde inde. Hvis du går rundt med sådan noget, så se med her. Fordi så kunne kropsterapi nemlig godt være noget for dig. I kropsterapien er det lige præcis det, der er omdrejningspunkt omkring terapien. Alle de her situationer kan komme af mange forskellige ting, men typisk er det noget, vi har oplevet, hvor vi har siddet fast og ikke rigtig kunne handle os ud af det. Så det kan være en specifik oplevelse, men det kan også være belastning over længere tid, f.eks. op igennem opvæksten, hvor vi ikke har haft mulighed for at udfolde den, hvad var som menneske. Kodningen ligger i de her oplevelser, fordi når de ikke er kommet ud i verden, så sidder de fast inde i kroppen. Og det er at komme ind og få lov til at arbejde med dem og få et rum, et terapeutisk rum, hvor de kan blive bearbejdet meget, meget trygt og meget, meget stille og roligt, og vi kan tage os rigtig godt af dem. Så kan de stille og roligt arbejde sig videre og give slip i vævet, og på den måde kan man for evigt få givet slip på spændinger i halsen eller i brystet, i maven. Vi kan få forløst de her rastløse ben, eller hvad det nu er. Få lært at håndtere den her vrede, den her kederlighed. Måske de her sådan sorte skygger, vi går ind i, eller sådan den her dybe dvale tilstand, som også kan være sådan depressionslignende, eller bare den her sådan mørke tåge. Alt det er noget af det, vi kan i kropsterapi, så vi kan arbejde. Vi arbejder med ord, men vi arbejder med det der er ordløst, begynder vi at sætte ord på og begynder at arbejde ind i den, men igennem sansearbejde. Så det er at fornemme, så vi slukker lidt for den øverste etage af at tænke os frem til tingene, og så dykker vi ned i kroppen, og så begynder vi sådan at fornemme, hvad det hele er for noget. Og det her med at sanse, det minder om, når vi går ind i et mørkt rum, og vi ikke kan se noget. Så begynder vi stille og roligt at blive lidt langsommere, og så begynder vi sådan at fornemme, om der er fugt i rummet, om det vi står på kan bære os. Hvor langt der måske er hen til væggene, om vi kan fornemme, om der er noget i rummet. Det er sansearbejde, så det er, at vi begynder at åbne op for de andre sanser. Og her er der en guldgruppe af viden gemt. Så der får vi fået en masse af ubevidst materiale frem i lyset, som vi så kan bearbejde. Som ligger dernede og stadigvæk måske bliver ved med at give nogle smerter, eller giver en trang til, og for eksempel det her med, hvis man har fået det godt, så får man det skidt bagefter, så kommer der noget angst over, at man har haft det godt, eller har sagt noget i et åbent rum. Eller at man har det godt i en periode, og så går man bare og venter på, at der sker noget skidt igen. Alle de her mønstre, det kan vi kigge på i kropsterapi. Så hvis det lyder som noget for dig, så gå ind på min hjemmeside og tjek det ud, og book en tid, og så ses vi i klinikken i Højbjerg. Tak for i dag.